starter vi. Det her det er øvelsen Tag pænt, og det er sådan det, vi kalder en selvkontrolsøvelse, hvor vi rigtig gerne vil have, at vores hund lærer, at det kan svare sig og vise selvkontrol, så sker der noget godt. Hende der, hun er rigtig oppe at ringe, fordi det her, den har jeg taget om 10 gange, og hun ved nu, at der sker noget godt. Nu skal vi se, om hun kan også vise selvkontrol. Den måde, jeg gør det på, det er, at jeg tager en godbid i hånden, viser hende, godbiden er der, og så er det, at jeg først giver hende den, når hun viser selvkontrol. Så siger jeg mit release-ord, værsgo, og åbner hånden. Godt. Værsgo. Det, der måske sker for jer de første gange med det her, det er, at I har en hund, der vil blive ved med at bombe på. Og så skal I simpelthen bare til at begynde med, der er meget opsvundet. Kort tilbagetrækning, så siger I, skynder I at sige jeres release-ord. Værsgo. Og så giv godbiden. Der skal I ikke trække den, sådan ligesom jeg gør på, at der er det bare måske det ene sekund, de trækker sig tilbage. Det er der, I starter, og så fatter de det hurtigt. Det er det, der giver godbidder. Det er det, der er min belønning. Husk at sige release-ordet, før I åbner hånden. Ja, det er vel det.